Jeg er gået af tronen. Jeg har accepteret defeat. Jeg er blevet humbled. Hvis det var en film, det hacker. Så det her tidspunktet, hvor jeg begyndte at vende mit liv rundt. Og begyndte at træne hårdt hver morgen. Stop nu. Det var bare det tidspunkt i filmen, hvor jeg indser, at jeg har taget fejl. Og... Den ungdommelige arrogance, ikke? Den har ligesom... Den har ligesom fortalt... Ja, lige præcis. For satan. Jeg elsker de der seashows. Ja, de er seje. Ja. Men så nu prøver jeg at stå op på banen, hvor jeg er døde så mange gange. Ja. Det er også en dejlig bane. Men den er altså virkelig meget sværere, end jeg lige... Ja, jeg synes ikke, den er super dejlig. For satan, det er dumt. Jeg glemte at fiske, da jeg var der første gang. Ja, det så jeg også lige. Det ved jeg, så du så vildt med at fiske. Det er fordi, du ikke har ingen penge. Fuck you. Det er fordi, du ikke har lyst til, at jeg kan sige, at det er en fejltagelse, at vi købte fiskestang. Nej. Den må snart have betalt alle penge tilbage. Vent, Marco. Se, der er et sted, vi kan fiske igen. Okay. Vi er lige blevet brændt af Mads. Fuck dig, Mads. Ja. Vi troede, vi var venner, men så blev vi klogere. Jeg kom heller ikke deroppe i det der rum. Nej. Og fik vende der. Nå, det er magien, ja, det er rigtigt. Nej, det er faktisk ikke. Ja, det er jo ikke magien, man får der faktisk. Nå, nej, den fik man ved Chester, når vi møder ham senere. Det er rigtigt. Åh, unbelievable. Jeg kiggede ikke engang. Jeg tænkte, hvad fanden laver han? Det var Prodigy. Wow. Prodigy OG. Før jeg overhovedet tænkte over, hvad man skal lave, så er det Prodigy allerede i gang med at gøre det. Jeg næsten tror, han har gjort det før. Ja, det er god point. Nu er vi i hvert fald penge nok til at købe magien, når vi møder Chester igen. Penge nok til at købe magien, når vi møder Chester igen. Ja, det er rigtigt. Han skal have 3.000, det er en million. Du har ikke helt 3.000 nu, men jeg gætter på, at du ender med at få 10 i løbet af den her bane. Ja, sådan noget af stil. Sådan et eller andet OG, MLG. Oh, unbelievable! Hallo mand, det er sådan, at lege med seashells. Hvad er det? The three seashells, hvor er det fra? The three seashells? Det ved jeg ikke. Nej, det er fra Demolition Man. Har du set det? Demolition Man, er det Sylvester Stallone? Ja, lige præcis. Jeg er jo glad for, at jeg lige fik det trivia fra. Nej, jeg har ikke set det. Jeg vidste bare, det var Sylvester Stallone. Hvad er en Demolition Man? Ja. Det lyder awesome. That explains that. Rimelig awesome. Er den awesome, eller siger du bare awesome, ligesom hvad? Ligesom at den er cheesy awesome. Ja, den er rimelig. Satan, det var dumt. For helvede. Ja, okay, nu skal jeg beskrive. Lad være med at trykke nedad. Ja. Nej! Oh, ja. Men som vi allerede så, det er helt klart det sværeste sted i banen. Jeg kender i hvert fald det der tjek for, indtil jeg har set før. Ja, der er et eller andet sådan rimelig... Så intens, når man ikke selv spiller, så er de hoppe. Fuck nu af. Ej, du har lige fået checkpoint. Jeg synes min mojo, den er forsvundet sådan Austin Powers style. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg har aldrig set Austin Powers. Har du ikke det? Nej, det er rimeligt. Er de sjove, eller er de bare... Jeg tror, de var sjove okay. I 90'erne, og hvis man var 10. Men altså, jeg har stadig mega fond memories. Ja. Det var godt, jeg fik dem. Sæt, de kiggede, du kan ikke få dem igen, fordi nu er de helt oppe ved peaken. Ja. Fuck nu af. Jeg gør det er nogle korte checkpoints der nu. Ja. Det var sjovt, det lige var det her, der skulle blive min... Demise. Ja, lige præcis. Det tror jeg faktisk ikke, du havde nogen som helst problemer med. Nej, jeg kunne huske, jeg hoppede lige og hoppede sådan mega pro, og du var sådan mega nervøs. Ja. Men sådan har alle deres svagheder. Altså, det skal jeg heller ikke begynde at hoppe der, det kunne jeg godt se nu. Nej, det gjorde jeg nemlig, og der kom jeg ikke op til peaken, så... Hende er, eller ham er, eller det her, det er pænt, de har der. Ja. Men det klarer du rimelig godt. Unbelievable. Ja, det er jo. Og grave efter nogle diamanter. Det er så fucking bad, det der. Upsa! Okay. Der. Nu. Kan blame og hvad, så kan man ikke slå den der? Det er nu det, jeg ikke fattede, det er at spille den. Jeg fattede ikke, man kunne slå dem. Jeg troede, man skulle hoppe oven på deres hoved. Det var derfor, det var komplet umuligt for mig at få den der. Ja, jeg kan forstå, at du blev forvirret. Nej! Ja, okay. Nu siger jeg bare det her. Der er et eller andet. Din mojo er væk.
Ja, der er et eller andet med min mojo, ja. Han slider lidt mere, end han plejer. Jeg ved ikke, om det er noget med den her bane. Eller... Nå, så det er spillet skyld. Det er klassikert. Eller om det er min computer, eller hvad det er. Ja, det kender jeg. Ja, ikke? Ja. Det er virkelig det værste. Jeg ved, hvad du snakker om. Det har heller aldrig været min skyld. Iskold. Ja. Han tænker ikke engang over det. Nå, han har også set mig fejle lige det så mange gange. Ja, den sidder egentlig meget på ryggraden. Please fejl her. Ah, ja. Not even breaking a sweat. Nej, overhovedet ikke. Det er forskellen på Prodigy og Paladin. Jeg ved ikke, Paladin. Jeg er rigtig godt. Ja. Men det er jo meget godt med noget selvindsigt, ikke? Og nu skal du mod den store fucking fisk med keys på bordet. Ja. Kan I bare hoppe der? Intens øjne. Jo. Oh. Ja. Åh, oh, det kommer til at hænge galt. Det var nemt. Og god strategi. Det havde ikke lige tænkt over, ja. Jeg tror, at det er faktisk en meget god strategi i... Åh, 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 meget god strategi, okay, hvad? Okay, gør det her, mand. Fuck, mand. Meget god strategi, hvad? Altså, som hvis man er en ægte, hvad hedder det, undervandsfisk. Ja. At have sådan skjul. Åh, helvede. Det kan stoppe foretrækker at bruge magien her. Jeg er mere til at bruge min skov, personen. Som en mand. I stedet for at pusse i magier der. Ja. Sådan, så var ikke så tur. Og så kommer Chester her. Ja, god gamle Chester. Og vi har money. Vi har money til spære. Ah, det er lækkert. Nu skal jeg fandme vise dig, hvordan man bruger en god magi. Jeg har tænkt mig at være negativt indstillet, fordi det var jeg for... Jeg skiftede aldrig mening på den. Ja, det var godt nok ikke meget... Fuck, man ikke. Sådan. Jeg har ikke meget tillid på det, som jeg havde. Det er sjældent, at man ikke kan bruge magi på Steam. Åh, oh, det tror jeg ikke godt. Altså, nu skal jeg... skal jeg vise dig. Så er det. Unbelievable. Ja, var det ikke det? Jamen, det er som vi snakker om, da vi så dem første gang, det er lidt ligesom Hammer Bros i Super Mario. Dem, som kaster en milliard hammer op i luften. Ja. Åh, oh, skal du have den derovre? Åh, oh, sådan der. Okay, lad være. Don't do it. Ja, det var sådan. Åh! Oh. Oh. Ja. Så ved I det. Nej. Nå, no, det var det, den var der for at vise. Ja, det var smart. Det er det, vi har snakket om før, det er meget... Det er rimelig god. Nej! Wow, oh. Hvordan overlevede du det? Prodigy. Dodging skills. Hvad vi snakker om, så? Det er godt til tutorials, det her spil. Ja. Der kommer hele tiden sådan nogle sygt mange diskrete tutorials. Ja. Fuck mig. Hey! Oh. Godt, du gik helt over til højre. Det var kløgtigt gjort. Det var clutch gameplay, som de kalder det. Yep. Det er overblik. Ja, lige ved at sige. Det er derfor, man ved, man kan se, at jeg kan simpelthen... Ups! Under pres, ikke? Og så wow. Knækker jeg ikke. Wow. Der kører den bare. Wow. Det er derfor, de kalder ham The Prodigy. Ja, wow, jeg er ikke ved at dø lige nu. Hvor meget vand bruger du på? Jeg er ikke dyrt. Jeg gik bare igennem ham, men han giver selvfølgelig mange diamanter. Ja, det skal han lige have. Det er meget godt, at der kommer et check for lige om lidt, for jeg er der døden nær, kan jeg se. Ja, det kan jeg godt se. Det er sjældent, man kommer døden nær. Det er igen lidt ligesom Ninja Gaiden, som jeg snakker om mange gange, men hvor man dør ofte af huller i forhold. Man dør oftere af huller, end man gør af at tabe liv. Ja. Du fik lidt liv der, faktisk. Nej, det var meget godt. Hopla! Skal vi lige tage det her checkpoint, hvor vi skal... Hvis jeg skulle bare have smadret det her checkpoint, hvis jeg var rigtig flæt. Ah, det var altså flæt. Men det var her, jeg døde, eller hvor jeg gav op sidste gang. Jeg prøvede at løbe igennem det, men... Nej, det er dumt. Ej, det fungerer. Åh, hun lavede nyt skjold. Nej. Okay, det var den her timing, jeg ikke rigtig kunne få ned. Her man... Hvad skal man gøre, altså? Så man trigger den der, og så hopper man over på den og trigger den næste. Fuck så nu af. Du glemte at vinde. Ja, nej, det var der problemet. Hvorfor sagde du ikke det?